health bars. Nej, nej, altså ændrer du det tilbage igen? Ja. Jeg havde bare ikke health på noget. Eller kunne styre noget. Jeg kunne lave workers og sende penge til dig. Det var det. Sådan en lille money bot. Ja, det er, vi har lige spillet en 2v2, fordi vi er en team forsinket i dag med den her ESL Country Cup noget. Country Nation, hvad var det, du sagde, det hed? Country Championship. Country Championship, hvor Danmark i dag skal møde Indien. Og til første runde kamp her, det er alle sammen af bedste tre, har vi selveste Wolf Kiara imod Mr. Chosen One fra India. Her på Antigua Shipyard. Og de indere er ret ukendte, så vidt jeg er orienteret. Vi kender selvfølgelig vores danskere. Ja, no goals. Ja, selvfølgelig er der no goals. Det er LGSL-versionen. Og det er Olidan, der er streamer. Sig noget. Hallo. Ja, der var han. Og ja, TNT, han er bare med som sædvanligt, fordi jeg ikke lige har bedre ting at give til en søndag aften. Eller, det havde jeg set med. Det var i hvert fald lige ved at finde en ting, du kunne lave i stedet for. Ja, det var jeg. Jeg var meget tæt på at lige lave noget, måske. Nogen vil påstå lidt mere seriøst. Men det ser ud som om, vi får en Force Fast Expand her fra The Chosen One. Og lad os se, om Kiara, han vælger at gå Hatch eller Spawning Pool først. Jeg tror, det kommer an på, hvad han ser fra sine modstandere. Men du ved det. I sidste uge der så vi ham i hvert fald gå uden speed til circling, så det bliver spændende at se, om han gør det igen. Nå ja, det var rigtigt. Det var uden speed indtil 15-20 minutter mærket eller sådan et eller andet. Ja, hvor hvad hedder det, Protoss kom op på en 4-5 baser. Men du har jo en klar strategi fra Zerg mod Protoss. Han skal bare lave muta, så vinder han. Ja, det er nemlig det, han bare skal. Så det bliver spændende at se, hvordan han får sit lære, om han gør det på 2 baser eller 3 baser. Og han går faktisk spawning pool først. Jeg tror simpelthen, at han gør det som standard imod Protoss efterhånden, fordi han ikke gider at slås med den der pejleren, som Toss godt kan lide at smide ned her ude i den natural expansion derude. Ja. Laver han den der. Jeg tror, det er en 12-13 pool. Jeg tror ikke, den var helt på 11. Og han har ikke sendt en skavle endnu, Kiara? Nej, det gider han ikke. Næh, jeg ved ikke, når det nu er GS til en Tiki Shipyard, har du sådan nogen idé om, det er cross positions kun? Eller om man godt kan spawne anderledes? Jeg tror ikke, det er cross positions only i hvert fald. For så tror jeg, Kiara ville have sendt sin Overlord direkte ned til cross. Han scoutede lige den der base først, jo. Ja. Så det tror jeg ikke. Og der er lige en Overlord, der lige så den poop, som var lige op, men nu løber den hjem, ser det ud til. Yep, og pejleren bliver færdig op i Kiaras natural. Det er det, der er galt nu, når han laver en senere en 11 pool, så har han, nu flyder han jo næsten 400 mineraler, før han kan få den der hatchery ned. Hvis man laver en 11 pool, så passer det faktisk næsten på sekundet med de der circlings, de får den pejler ned, samtidig med at du har 300 mineraler, og så kan gå i gang med at lave den. Ja. Helt sikkert. Ja, det er ikke noget, jeg har set nogen gøre mod mig, faktisk. Nå. Tænker over, så jeg ved det faktisk ikke. Men jeg tager de gode ord for det. Nej, men du er polospiller. Ja, altså jeg plejer bare, jeg ser en spawning pool før hatch, så plejer jeg aldrig, nogensinde at smide en pylon, så ved jeg bare, det er spild af tid. Okay. Har han overhovedet scoutet ham endnu? Nej, han har ikke. Han går bare ud fra, det er en force fast expand. Hold kæft, det er lidt ballsy, Kiara. Jeg ved ikke, jeg fik faktisk ikke set, hvor højt Chosen One var på ladderen. Nej, men det er jo det er en europæisk account, det her. Jeg ved ikke, hvorfor inderne egentlig er med i den her. Men det er jo ikke Europa som sådan. Det var jo Electronic hvad var det? Country Championship noget. Ja, det er jo sådan lidt verden. Det er i selv, der holder det, og det er ikke European et eller andet, men Electronics et eller andet. Ja. Fordi det er jo ikke, altså ellers så vil Indien jo ikke være. Israel hører heller ikke til der, så jo. Nej. Og dem skal vi også møde på et tidspunkt. Det er nok Frankrig også, var det ikke Spanien også? Jo, Spanien også, og Frankrig lige nu, som overhovedet ikke har tabt et spil. Eller jo, de har tabt en.
De har tabt et spil, men det er ikke meget, når man tænker på, at de allerede har spillet to gange. Nej, de har spillet 20 kampe og tabt én gang. Danmarks score er 8-3, hvor vi nakkede Slovenien. Men der tabte vi jo begge 2-2. Det eneste, vi kunne finde ud af, det var at tabe dem 2-2. Ja, og så blev Chiara cheeset, så han har faktisk lidt at gøre op for han spillede jo også med i den 2-2. Ja. Så lad os se, om ikke han kan tage The Chosen One her med en... Men 2-0'er, det kunne i hvert fald være en herlig start. Der kommer to sellers ud nu, dem har Chiara vist set, eller hvad? Der har han havde watchtower før, han dodgede med en circling, og så løb han ned til front. Han har ingen enighed. Han har to circlings. Fire circlings, to circlings. Og han laver ikke nogen. Han laver stadig droner. Jeg ved ikke, jeg tror helt seriøst, at Chiara han har set et eller andet omkring Chosen One. Vi kan se det, om han er bronze player eller sådan noget, det ved jeg ikke, fordi at... det eneste tidspunkt, jeg ser sådan noget her, det er, at det er, når en Masters finder ud af, at sin modstander ikke er særlig god, og så turtler de bare, så one-a'er de modstanderen til sidst med en kæmpe her. Ja, for nu løber The Chosen One bare hjem, men, ja, og Chiara laver stadig. Jeg prøver at svinge nogle units der, men der sker ikke rigtig noget. Chiara er helt kold. Ja, han har ikke lavet en eneste enhed, siden han så de der to sellers. Han har kun lavet droner, selvom de stod inde i hans tredje base. Og lige, jeg tror, de slog et par gange på hatchet, og så løb de hjem igen. Ja. det er fandme boller at stå lige skide her på. Nu kommer der så fem watches ud. Ja, hvis vi ser Chosen One, så har han faktisk kun tre gateways, eller to på vej, og så er han ved at få blink. Og så kommer de ekstra gateways. Så må han lave en 6 gate. Ja, klassisk blink stalker. Jeg tror ikke man skal undervurdere vores kære indiske ven her i hvert fald. Men altså han har ikke engang set Road Warren, så... Nej, ja, men altså, hvad counter Blinkstalkers ikke? Ja, Hydralisk. Ultras. Ja, Ultralisk og Hydralisk. Ja. Altså, men det kunne jo godt være, at han havde hoppet efter en Woody Roach Hydra kombination. Også nu, når vi så, han ikke byggede nogen units overhovedet. Ja. Jeg tror bare, at Chosen One han havde forventet, at der ville komme en masse circling, så han trak sig bare med det samme. Trak sig. Men det skete jo så ikke. Det er bare synd, Hydras er så dårlige. Og jeg vil virkelig gerne bygge dem, fordi jeg savner dem fra Woodwar, men de er jo altså, alt for dyre i forhold til, hvad de kan. Det handler om creep spread, og så roaches op foran. Nej, det er bare, de har 80 i liv. Ja, det er derfor, man skal have roachen op foran. Du ved ikke, hvis dine modstandere ikke har nogen klods. Godt set, ja. Smadrer dem. Ah, en pylon. En god åben, han har. Ah, han rykker ikke lige ned. Der bliver lige warpet 6 stalker, 7 stalker sådan ind. Lige ned under. Men det bliver stalker mod Vogue. Har de blink? Yep. Ja, det har de faktisk. Og de får plus 2 lige om lidt. Ja, har Chiara overgjort det her med dronerne. Han er oppe på 66 mod modstanderens 49. Ja, han er i hvert fald rent økonomisk, så hvis han kan stoppe det her push her og komme ud af det med skindet på næsen, så er han i en rigtig, rigtig god position. Men Circle Speed skal også lige til at være færdig. Han har langt foran faktisk, helt op til 30, så... Jamen, det er watches. Ja, og Circlings, men... Links mangler lige at få Speed færdig, så burde han have rimelig styr på. Han er gået efter Speed den her gang. Ja, men jeg har set det. Det overhørte jeg fuldstændig. Der var et eller andet, der havde min interesse der. Og det er ren stalkers nu. Så de her links med speed som og en fest. Adrian Glance er også ved at være færdig. Lad os se om ikke han kan fokus nogle stalkers ned. Det handler bare om at få stalkers ned. Ja, det klarer han rimelig godt. En god Chiara. Der bliver vist cleanet op her. Lad os se om de når at stikke af. Der var ikke nok stalkers, der var ikke nok micro, at det kunne ske noget der. Så er ikke nok circlings til at jagte dem, men altså. Ja. Men han tager pylons og probe nu her, så den aggression, den er vist over. Men vi ser nu flere stalkers der brænde ud på midten af det hele. Og nu kan vi så snakke om supply lead. Nu har han dobbelt supply. Ja. Selvom det er voted, så er dobbelt supply en hel lead. Og Spire er undervejs. Wow! Han går mod Hive, han vil have brute lord. Ja. Og jeg tror også bare, at The Chosen One, han skulle have gjort noget mere med de der to sellers. Han skulle have tvunget Chiara til at lave nogle enheder. Ja, altså det var vildt mærkeligt. Altså det der med bare løbe op og se, der er ikke noget, og så løbe hjem igen. Det virkede lidt mærkeligt. Men lad os se, om han kan holde det her. Der er han har en god choke. Hvis han lige kan få sin stalkers blinket ind bagved,
så de kan skyde. Ja, jeg tror han gemmer blink til micro. Ja, altså der er en cannon der, det gider Kjau måtte ikke slås med. Nej, det var den der ene cannon, den gør forskel. Og så Kjau en fjerde base. Ja. Dejlig og sikker. Nu kan så vi kende ham igen, det er lidt noget andet end sidste uge. Ja, ja. Hvor han ikke, ikke spillede optimalt, lad os sige det sådan. Ja, han vandt nu alligevel, så. Ja. Men det var lidt mod en teaser, men det skal man altså også være forberedt på. Hvad? jeg tror han indså, at der var alt for meget der. Okay, så er han altså med på streamen, eller hvad? Okay. Nå, det ved jeg. Det tror jeg ikke. Jamen, 1-0 til Kiara. Lad os se, om det er Chosen One. Han gør mere modstand i kamp 2. Nogle af Cirksene vil gerne lige se med, som Xenophobe og Sunder. Her hvor vi går ind i andet spil imellem The Chosen One fra Indien og vores allesammens Wolves Kiara i denne ESL Country Championship anno 2012, hvor Kiara han pt. Er foran 1-0 imod The Chosen One heroppe i det grønne hjørne. På, han har været så valgt, vi skal spille på Daybreak af alle maps for en Protoss at vælge. Jeg ved ikke, jeg har ikke rigtig hørt, hvad det her map egentlig er favorite som. Om det er favorite som noget. Jeg tror, det er rimelig lige map. Hvis noget, skulle man næsten sige Zerg, tror jeg, fordi at, altså hvis jeg skulle sige noget, så var det Zerg, fordi at det, ja, det er meget sådan spredt ud af et creep, det vil kunne samle hele kortet, og så vil de have meget nemmere ved at forsvare forhold til Protoss, som ikke rigtig har nogen mulighed for at tage en nem tredje base. Altså det der er, det der er både godt og skidt ved mappet for, altså for Protoss synsvinkel, er at der er mange steder man kan løbe forbi. Altså ja, som Zerg-hæren kan løbe forbi, hvor man kan blive omringet. For set fra Zerg af, så er der ikke et stort område man kan fange Protoss på. Der er mange chokes, rigtig rigtig mange chokes over det hele. Så man kan lave til chokes med force field i hvert fald ret nemt. Så jeg tror den står ret lige, i hvert fald i det her matchup. Det får vi i hvert fald at se. Om det bliver en easy victory igen for Kiara her. Hvis det nu er Zerg favorite, så må det jo blive endnu nemmere. Men der er en Forge Fast Expand igen fra The Chosen One i en lidt stor område, han skal bygge en væg her til at starte med, vil jeg sige. Virker lidt underligt. Ja, det der, det kunne godt komme til at knibe. Men nu er jeg finde på at scout det der, ikke? Og så bare lige en ordentlig banning bust, og så vil Chosen One være tilbage til stenalderen. Nu kan han sgu hatch first, den gode Kiara. Ja, der skete jo bare ikke. Noget ned. Han prøver at lave en photon cannon her, og Kiara, ja, han tager 4 droner, sådan der. 4 droner, jeg mener, det er lige nøjagtigt det, der skal til for at nakke en photon cannon hurtigere, end den bliver bygget. Ja, medmindre han får cancel og probe. Åh, han nakkede poken også! Det er helt slukket ned, det der. Sådan, Kiara. Der var lige en lille drone der, der fik victory, first blood. Og han gør Nexus før photon cannon nu. Og lige for at klare det med folk på stream, så er Kiara fra Danmark og Chosen One fra Indien. Der er nogen, der spørger. Hvem der er hvad? Hvem der er fra Danmark. Shame on you. The weird one er fra Danmark. Wolves Kiara og Chosen One, vores kære inder. De grønne server. Lad os se, hvad nu kommer der photon cannon, en ekstra pejler, men der er stadig masser af plads til circlings, men Kiara har ikke scoutet en skid endnu. Nu sender han først lige sin overlord ind for at se, hvad der egentlig er gang i der. Det er den blinde Zerg, kan vi vist godt kalde ham efterhånden, Kiara. Han gider ikke scout, det mener han ikke er nødvendigt. Nej, altså det... Hvis et sådan simpelt roach-angreb fra før kan slå Chosen One ud, så tror jeg faktisk ikke, der er nogen grund til det. Nej. Så koncentrerer han sig bare om sin egen makro. Ja, altså det bliver, så bliver den jo det bedre, og så kommer han jo bare ud af basen efter få sekunder. Producerer vold mange droner, de står lige droner lige nu, men det burde meget snart blive Kiara's forhører. 2 queens ude på 2 baser. Så et par runder droner mere, så burde han være en 10-15 stykker foran. Afhængig af hvor meget kornoblus det bliver brugt på de her probes. Jeg tror nok det hele bliver brugt på probes faktisk. Jesus. Prøv da lige at
smadre din tunge TNT. Altså han er jo Forge Expanded, så det er jo bare økonomien, han vil gå efter der. Ja. Og der hænger lige en meget, meget velplaceret Overlord herovre i hjørnet til Kiaras tredje base. Den her gang tager han faktisk ikke sin kræde, han går lære med det samme. Ja, okay, det er nok fordi han mener måske, at den er lidt svær at holde alligevel, at når han ikke har fået creep derover. Hvis Golden Chosen One kunne finde på at gå over og sige goddag med de der salads igen, som ikke rigtig gjorde noget sidste gang, men det kunne være, han havde lært noget. Men det der var faktisk ret vigtigt, at Kiara han nåede at få nakket den poop, før den kom op og se, at læret faktisk var sat i gang. Ja. Så ja, nu er han tredje gas, og han er ved at tage. Jeg ved ikke lige, hvad det er, om det er Roaches. Den fjerde gas bliver taget ind i det. Ja, kunne det er helt muta. Sikkert det er det. Det er i hvert fald det, jeg ser for mig. Men der er to Stargates også. Lidt cheesy her. Ja, det, altså hvis han får de Phoenix der, og så ind i et carrier. Ja. Altså han har vel lov til at lege White Raw. Men inden han sådan får rigtig mange af dem, så tror jeg altså det her Spire er kommet op, og så er der poppet nogle Mutaer. Og med al respekt for Chosen Ones Micro, så tror jeg altså ikke, at han kan micro sig ud af Mutaer med Stargates. Ja, det kommer an på, at man får den der upgrade der, det nye. Med ekstra range til... Er den kommet? Jeg hørte. Ja, den er kommet. Men det er ret lige meget, fordi han vælger simpelthen at lave Void Waves. I hvert fald i den ene. Og se om den anden bliver sat i gang med at lave noget. Ja, det bliver sikkert tre Void Waves. Ja, så to Phoenix. Void Waves. Ja, så bygger han en til, og så Phoenix fra den anden igen, så. Ja. Og det bliver lukket rimelig hæftigt ned af de Mutaer. Ja, hvis han når at få et ordentligt antal op. Det gør han. Han har 600 gas lige nu, Kiara. Og altså, vi så jo Kiara, han holdt i sidste uge sådan et dobbelt Stargate-spil der fra det her. Prøv lige at lægge mærke til, hvor han tager sin tredje base. Hvorfor tager han den der? Prøv lidt andet. Det må du spørge Kiara om. Jeg ved ikke, om han ikke har opdaget, at der er en base heroppe. Prøv lige at trykke på gassen. Ja, det er en ridge, men altså... Ja, det er det nemlig. Det giver ikke lige så meget som to. Godt nok skal han bruge andre arbejdere på det. Ja, det skal altså, han. For mere per arbejder, men altså det er ikke lige så meget som sådan 2-2. Men det er, jeg kan rigtig godt lide det, fordi han netop går Mutaer, og han kommer til at flyde mineraler. Og han får på 9 Mutaer nu. Og han kan, altså jeg tror ikke han kommer til at harvest de der minerals overhovedet, han går direkte efter gassen. Og så selvfølgelig, man kunne også se det som en makro-hatch. Så han det nu. Ja, nu ser han i hvert fald Void Waves op i toppen. Ja, men han bliver nok supply-blocked af dem. Nej, han går efter basen i stedet for. Ja. Wow. Hvad? Den overlever med 44 HP, og så charger han op. Nå, okay, det var det. Så kommer der Mutalisk. Jeg sidder og kigger fibrilsk op i main base, der er altså ikke noget som helst. Ja, det er det perfekte counter til det Chosen One, han har lavet det her, uden overhovedet at scout. Det var simpelthen et skud i tågen. Så, men nu er han så... Hvor blev de Mutaer af? Fløj de bare hjem nu? Ja, det gjorde de. Ja, de hænger her lige så stille. Men han kan godt lige vente på plus 1 er færdig om noget, der ligner 40 sekunder. Jeg ved ikke, jeg tror han leder efter at få makroet lidt, og så kom ud og tage nogle arbejdere fra sin modstander. Og nu tager han så... Jeg tror, han vil bare ikke tage den... Jo, nu kommer den så. Nu kommer der to ekstra baser. Double expand nu for Kiara. Ja. Og en helvedes masse Phoenixes fra The Chosen One. Eller en her 5. Jeg ved ikke om hvor mange det er. Hvor mange Mutaer han vil være oppe på. Kiara 15, han er oppe på 20, når de næste 5 de popper. Og så tror jeg bare han kan gå ind og smadre hvad han har lyst til egentlig. Der de her Phoenix kommer ikke til at kunne gøre vildt meget, tror jeg. Hvis han bare lige får micro dårligt, så kan de godt komme til at gøre meget. Men der er nogen der siger i chatten at Chosen One er masters på NA. Ja, men det skal nok passe. Og så er der nogen, jeg tror det er indere, der sidder og snakker med hinanden på gebrokken engelsk. så jeg ved ikke, om streamsniper de måske tror. Nå, hvis de streamsnipede, så skulle han nok ikke være gået dobbelt starport. Jo, fordi altså nu, Mutalisk mod... Det kan godt virke, hvis han lige tager sig sammen. Han kan ikke micro Phoenix så godt, det tror jeg simpelthen ikke på. Altså det der med Phoenix, det er de... Har to skud, det kræver meget micro, men de kan godt.
Men jeg forstår ikke, hvorfor Kjær han simpelthen ikke angriber. Der er ingen photon cannons nogen steder, bortset fra lige ved indgangen. Hvis han sender de der mutager ind, så kan de Phoenixes altså ikke gøre særlig meget. Nej, han har helt sikkert... Altså, Phoenix, det kan godt være, at de kan nakke en hel minioline med alt det energi, men hvad så? Så hænger de der. Og kan nakke Overlord selvfølgelig, men ellers... Angreb nu, Kjær! Angreb! Attack! Nu begynder han at lave photon. Mod 25 middelisks. Men nu begynder han så at lave photon cannons. Ja. Kom så, Kjær. Du skal ikke smide det her væk. Du har ham lige, hvor du vil have ham. Jeg tror ikke, han smider det væk. Jeg tror bare, han gør det lidt svært for sig selv. Han har lidt udfordring. Sådan der. Yes. Ja, han laver godt nok robotics nu. Han burde jo egentlig... jeg kunne godt tænke mig at se den der upgrade fra... hvad hedder den nu om dage? Fleet Beacon. Ja, men til jeg tror ikke, han går efter den. Nej, det ser ikke sådan ud i hvert fald. Han holder vist på, at Phoenix kan nakke luften, og så Colossus kan nakke de her Circlings. Og han finder den tredje base fra The Chosen One. Prøver at rense den. Men han mister alt for mange mutalisk på det her. Ikke rigtigt. Ja, jeg ved ikke, han har mistet en del. Ja, men han skal bare sådan frem og tilbage der, og så lige nakke de her stalkers. Hvor mange har han tilbage? 29 mutager. Så lad os se, hvad der sker med Phoenixes. Og de imod så mange mutager. Ja, de er altså, godt døde. Ja. Hvis du har super epic så, micro... Så gik igen. Ja. Hvis du har super epic micro, så en Phoenix kan jo nok uendelig antal mutager, men jeg har endnu ikke set nogen, der kunne gøre det, bortset fra, at der er en eller anden video på YouTube, mener jeg, hvor der er en, der gør det. Men sådan. God gamle Kiara, han er tilbage, hvor vi kender ham. Ja, han har ikke noget rage quit i den her omgang. Nej. Så lad os se, hvem... Så jeg tror nok, det er Arnold, der vi sætter op næste. Nu må vi se, hvem inderne har til op mod ham.